Pas. Hvordan starter man det pas? Og der starter. Og her ser vi Kasper Anonymous fylder i hovedet til vores jordpive. Så det går ud. Så Lasse på. Klasker Lasse. It's your turn. The magic pipe. Yes. Sug. En gang til. Sug det pis. Sug du. Skal sendes igen. Bum. Bum. Så tager jeg noget. Nå, jeg blev klasket der. Var det den film? 2 sekunder. Vi har mammut med. Det er godt med sug i.